Ja, bare kom ind med den. Den er der, Hvor skal du hen? Ja. Rolig. Kom så op med dig. Kom her. Kom. Du kunne garanteret godt bare hælde den ind fra starten af. Bare helt normalt. Det er altså den 8. video. Stor fisk, der kommer der. Kommer herovre. Her. Rolig. Skal du få den herovre stadig? Nej. Det er bare heroppe. Klar. Nu? Nej, for fanden. Den er... Væk. Den er lige udenom. Den er nok ikke så dum, at den tænker, jeg skal sgu ned i nettet. Kom så herover med. Hæld den bare ind. Den er ikke så stor, mand. Er den ikke? Nej. Nej, den flytter der. Her, der. Nu. Den er ikke særlig stor. Jeg har fået en halv fisk op. Ja, nu er den også ved at dø. Jamen, der ryger hovedet på den. Her. Er det fint? Ligger herovre. Jeg siger du ikke, den er stor, den der, mand. Nu. Her. Hurtigt, der. Tag nu. Ja! Yes! Fuck, den er græmmende. Fuck, nu kan den stå. Fuck, en stor mund, mand. Det er så smukt, du er. Ja. Fuck, du var lækker til billedet. Fuck, den er stor. Du skal lige holde den op. Nu se, mand. Den er da lille. Mit håndled, mand. Prøv lige, se. Stor den er. Jeg skal tage et billede, hvor du står med den. Kæmpe. Fuck, og prøv at se, hvor den sidder. Det er godt. Prøv at se. Du er sød. Du skal kysse den. Vil du tage kamera og film? Alligevel. Okay. Bare lige så jeg ved det. Det er ikke Sebastian her, der har fanget fisken. Man kan ikke se noget. Slå den. Nej, man gør sådan her, og så bræk nakken på den måde. Pas på. Dø nu bare for satan. Stakkels dyr. Dø nu. Den er også flænset op. Sådan. Denne kamp varede 35 minutter cirka. Ja, hvad med det værd, mand? Ej, du skal ikke tro, at jeg spor om sådan. Prøv godt sætte den hænger fast. Nu tager du den op, og så tager vi lige billedet. Nu filmer du. Og nu går jeg over og prøver på at fiske det sidste lille stykke tid, vi har. Hvor meget er det? Du må lægge det over. Hvor skal det ikke over? Så tager du lige op, så man kan se den. Det er jo nettet. Fuck, den er stor. Nej, fuck, den er stadig livlig, eller hvad? Nej, det er nerver. Skal vi slippe den ud? Prøv lige at høre. Slip den ud. Prøv lige at lægge dig ved siden af den, så vi kan se større forskel. Læg dig ved siden af den? Ja. Okay. Ja. Den er så langt som mig. Kæft, den er stor, mand. Den er lige så langt som dine ben. Ja. Har du det? Yes. Hvad laver du? Prøv at løfte den op. Den vejer, mand. Nå. Er du dum, eller hvad? Det er sådan, man løfter dem op. Det ved jeg godt, men det skal du ikke gøre nu. Æd min sko.
Min sko. Ej, fuck, den lever altså stadig. Nej, den gør ikke. Det er nerver. Ikke det der, det er ikke nerver, fordi så vil den også bætte der. Tag kamera. Nu lever den altså lidt mere. Jo. Ej, bare lad den professionelle fiskemand om det. Den ligger der som det. Ja. Han er tyk på lisanten. Ja. Ulven. Det var der. Ej, ikke lige det lækre sted. Lige meget. Hvor skal jeg trykke til? Der. Fuck, mand. Jeg har aldrig fanget så stor fisk her, mand. Er det billede eller video? Billede. Det var åbenbart billede. Jeg skal den lige. Gå nu tilbage. Sådan. 3, 2, 1. Nice. Ej, du skal der. Der. Ja, det er det, jeg siger. Fuck, det er godt. Og se. Nice. Så nu vil jeg gå og fange en fisk.